يمسك شوت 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 يمسك في جول واحد بلا حتى الكرة عيسى بابا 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 FC København, der går bedst ind til Jadil, men et FCK-hold, der bare for få uger siden lå 5 point efter, har altså hentet, ja undskyld, 6 var det på et tidspunkt, og nu er de altså enest, da FCK er altså kom i den her formation med 3 stoppere på banen, 3, 4, 2, 1, og derfor er det de. Jakob Næstrup, hvad skal dine spillere bringe til bordet, hvis I skal genvinde førstepladsen her i Brøndby i dag? Det kan du ikke, altså der har selvfølgelig været et lille dyk i, hvor har så meget kvalitet i deres trup, men det har Brøndby i den grad også. Den er bare ikke lige så bred. Magnus Madsen forsøger at sætte et par Brøndby-spillere af. Chéri overtager bolden, forlader det her indlæg med venstre ben af El Younoussi. Og første gode mulighed på venstre kant. Og nærmest en Atsurdic Classic, kan vi ikke sige det? Assist kom over med alle 13 assist i den her sæson. Og her helt klassisk. Normalt så han har jo den her evne til at kunne gå tæt på modstanderne, udfordre sydsiden på nakken. Det tror jeg ikke, han har. Det er som vi kender dem. Indlægget ud fra Divkovic ind mod Omorjanfo. Chéri den anden vej. Med. Simpelthen det her indlæg fra Rory Oskarsson. Det er ikke meget den vej. Den anden. Men det er jo de her dødbolde, altså hjørnespark med så mange mennesker inden foran. Ligger den rigtigt? Så skal der ud i det defensive og offensive. I Superligaen, Yuito Suzuki, 6 assists. Ja, sensationel forår han har haft, ikke? Uanset hvad der så kommer til at ske. Vas forsøger at krølle den over i modsatte bagrum over omkring Kleiber, som ikke havde taget løbet derind. Jeg ved ikke, om de her gutter har bolden på kanten af feltet, Brian, om man havde lyst til, at der skulle være en, der tog et spark. Ja, det tror jeg også, vi vil komme til at se, som kampen skrider frem. Senere i aften, Nordsjælland Silkeborg, så vil jeg indkaste den mod Omorjanfo. Kevin Dix kommer godt foran. Bliver klem. Madsen mister et skridt her. Jordi Vandaberg, så er der plads til Elias Achiori. Der ligger El Younoussi. El Younoussi med en mulighed. Kæmpe mulighed til den norske. Kommer jo til at minde mig om Steven Gerrards famøse slip op der. Ja. Altså, det er jo bare sådan noget, der ikke må ske. Men det er klart, lige hvad der sker. Ja. Du sagde det. Man ved aldrig, hvad der sker. Nej, det er på en søndag, det er lige nøjagtigt det. Og slet ikke til en spiller som Asjuri. Hvilket oplæg fra Asjuri. Ja, længde på den her gang for ikke sparke ordentligt væk. Madsen og Dosevic. Får ikke fat i den, og så er der en opstillingsmulighed til FC København. Chéri over for Kleiber. Jean Kleiber. Ja. Så er det Chéri, der mister et skridt, hvor det er samme. Så hurtigt, der er ikke stopper. Så tror jeg, hans venstre fod var så god. Altså, det havde jeg slet ikke set først. Og Søren har lægget sig ned og sparket støvlen af. Kælet vinker afværende. Det får vi ikke et spilstop på grund af. Chéri er altså stadig kun. Og Chéri en binding op på midten. Ja, det skal. Kan vi se, der er en kun halvvejs sko på. Nu sidder de så begge igen. Kort flad model denne gang på Brøndbys hjørnespark. Igen efter det forreste område. Vapro er, hvor han skal være. Kleiber. Og der er mere. Mere med sko. Roy Oskarsson. Opsætten igen, El Younoussi. Ild nedefra. Og gengæld, så er der i hvert fald nu. Og Asjuris oplæg. Ja, vi havde også den her tværaflevering fra Rory Oskarsson. Ja. Til at fortsætte, han halter rundt derinde. Og så helt i år. Ser, hvad der sker. Det hele egentlig handlede om, det var den her ind og ud. Sean Kleiber, der er skadet. Han kunne vel være et værre. Og så glemmer man måske lidt at spille fodbold. Lidt mere. Ja. Klint, der bliver indlægget. Asjuri og Vas. Jelats. Gode ting her mellem Asjuri og Jelats.
kunne finde de rum. Duelvinder Scott McKenna selvfølgelig overfor Radosevic. 1-2 her mellem Shuri og Elionuzzi. Daniel Vaster arbejder godt defensivt i to tempi. Sebelonsen. Og så har der været et frispark. Ja. Og et godt kort til Elias Ashuri. Ja, det var en herretakling, der blev sådan en dobbelt herretakling, der blev sat ind på Sebelonsen over i skyggen her. Der kom han. Det her udkast, der kunne være en Peter Schmeichel værdig. Fremragende, og den hurtighed, han har her. Ashuri prøver at skære ind foran forsvars. Og lige nu ligner han en, der har tænkt sig at fortsætte. Han skal lige op på midten, så han kan... Bas Radosevic. Hver gang. Der må ikke være sagt, at Filip Lundgaard og Tjempe ikke er gode spillere. Det må vi lige forsøge at forstå, som spillet folder sig ud. Går over for prikket. Gratis bold til Ashuri, der ikke får noget spil igennem. Jeg synes, det klæder at være i spil, vi har snakket om. Han var i hans periode, hvor han måske blev... Ashuri? Ja. Ja, for han har der i den grad. Han er selvfølgelig ikke interesseret i at skulle mangle ham mod FC